sådan lige umiddelbart at se på. Ja. Men ligesom på alle de andre, så har vi jo et fremløb. Og den kommer her. Kommer op her. Igen måleren. Ja, den er brandbart bag den her. Og så kommer den hen her. Og deler sig. En, der kører op. Deler sig der, og så har vi en, der kører op her, og kører hen her, og fordeler sig en gang til her, hvor vi har en, der løber ind igennem pumpen herover og op i veksleren, og det vil så sige, det er fremløb til brugsvandsveksleren. Pumpen, der sidder her, det er en boosterpump, og den sidder der, hvis der sådan et fjernvarmens differenstryk er for lavt til at give den vandmængde, der er nødvendig, så starter boosteren automatisk op. Den måler hen over sig selv og ser, hvad differenstryk har jeg. Hvis det er for lille, starter den op, og så booster den simpelthen fjernvarmen op hen over den. Og så render det så ud af heroppe. Og så har vi temperaturventilen, der sidder her i enden af den trykstyrede ventil. Den trykstyrede ventil, den virker ligesom den dernede. Der er ikke noget. Når vi åbner for det varme vand, så åbner fjernvarmens differenstryk på den der. Men så er der påbygget her, i stedet for den lille pind, der var nede på den anden, en temperaturventil her, som måler ind i varmvandsbeholderen. Så her, der kan vi stille, hvor varmt vi vil have det varme brug til nu kapslet. Herfra så løber det ud her, og ud og tilbage til fjernvarmen den vej der. Men så her, så har vi anlægget her, der løber ud til gulvvarmen. Den kommer der. Og herfra, der har vi den, der løber ud til... hvor har nu den? Den har vi her. Den ligger her om bagved. Den der, den går ned til gulvvarmesystemet, der kommer hjem på gulvvarmesystemet der. Og så har vi radiatoren. Hvad fanden er den henne så? Den har vi her. Her. Yes, den kommer heroppe. Den kommer her. Der. Ja, selvfølgelig. Den kommer her. Derhen. Og så kommer den tilbage igen. Det var... Og så kommer den tilbage her. Ja, det var ikke der. Nej. Den kommer tilbage. Der. Herop. Ja. Ham der lavede det der, han skulle fandme have et barn. Den løber derhen. Den kommer der, det gør den ikke. Den der, det der var det kolde der. Den der, det er retur. Den det er den der, kommer op her, op der, og løber ud igennem trykdifferensregulatoren. Vi har ligesom over på den anden, der har vi komfortventilen her, der sørger for, at vi altid har varmt vand fremme. Så altså her, fremløb, det løber fra heroppe. Fremløbet ud til radiatoren, derfra, tilbage fra radiatoren, kommer der, her, op her, og løber sammen med det, der kommer ud fra gulvvarmen her, og går ned igennem trykdifferensregulatoren, den vej, og så tilbage og ud til fjernvarmeanlægget. Det er faktisk noget problem. Hvis det kører ud.
radiatordelen i det anlæg, den kører direkte. Så Den kører direkte. Og blandsløjfen, det er så bare gulvvarmekredsen. Det er gulvvarmekredsen, ja. Og gulvvarme og radiatoren, det er styret til brandregulatoren. Temperaturventilen, der er kun fremledsstyring på gulvvarmesystemet. Der er ikke nogen rumstyring. Det er heller ikke tilladt med